Mit navn er Ross, og for 2 år siden lavede jeg mit eget tøjmærke sammen med min bedste ven og homie, Manne. Det er menneske, jeg kender, der har det største og smukkeste hjerte. Homie, jeg er vokset op lige vest for København. Og alt, hvad det har gjort mig til, vil jeg tage med mig i gavn. Det meste af vores liv og energi har vi brugt på den forkerte side af loven. Vi raserede hele Københavns Vestegn med stoffer, vold og hardcore kriminalitet. Men det liv er slut nu, og nu udtrykker vi os igennem vores tøj. Uden nogen erfaring har vi kastet os ud i modebranchen. En hård branche, hvor kun de stærkeste overlever. Ligesom på gaden. Det her, det er 100 dage i vores liv. Det her, det er big business på Vestegnen.